Hej, det er Michael fra Prøvekanin. Og jeg er glad for at se dig her. Jeg har i dag besluttet at midlertidigt lukke Prøvekanin hjemmesiden. Og jeg beklager rigtig meget, at jeg ikke har sendt noget ud eller advaret nogen. Så altså, det beklager jeg rigtig dybt. Det har noget at gøre med, at siden ikke rigtig har fungeret. Og at det faktisk har kostet mig rigtig mange penge af den her side, uden at det er kommet retur. Så nu er jeg ved at lave et nyt setup. Jeg er vanvittigt taknemmelig for alle de mennesker, der er på siden. Og jeg er vanvittigt taknemmelig for præcis dig derude, som sidder der og gerne vil have en clairvoyance, eller en kanalisering, eller en healing, eller noget andet. Og du er meget velkommen til at skrive til mig, enten her i opslaget, eller på en besked, eller noget andet. Jeg skal nok hjælpe dig med at finde nogen, der kan... nogle enten behandlere, eller kaniner, selvfølgelig. Men siden den er lige lukket ned, fordi den fungerede ikke godt nok, og det har faktisk tynget mig rigtig meget de sidste mange uger. Og det har jeg også været sådan handlingsnammet i forhold til at kommunikere det ud. Så det beklager jeg selvfølgelig rigtig meget. Men Prøvekanin er jo her for at blive. Så jeg glæder mig rigtig meget til, den næste side kommer til dig. Den bliver endnu større, endnu bedre, det bliver meget sjovere, og det bliver helt sikkert med endnu mere ny energi fra Prøvekanins side, og helt sikkert også for din. Jeg er i hvert fald vanvittigt taknemmelig for, at du er med på den her rejse. Tak fordi du lyttede med, og jeg håber at se dig på den nye Prøvekanin hjemmeside inden længe. Hej.